Vi har givet jer mulighed for endelig at kunne tale med en fremmed, nu hvor man er blevet råd til at blive hjemme og ikke ses med sine venner. Det er blevet tid til en lille omgang corona-smalltalk. Hej Andreas. Hej. Vi skal også lige hilse på Sofie. Hej Sofie. Hej. Hej. Nå, Sofie, hvor gammel er du? Jeg er 8 år gammel. Du er 8 år gammel. Normalt så må man jo ikke tale med fremmede, Sofie, men lige i det her tilfælde, der må du godt. Jamen, Andreas og Sofie, værsgo. Hej. Hej. Kan du godt lide kylling? Ja, kylling, det smager meget godt. Ja, det synes jeg også. Hvad med dig? Hvad kan du godt lide mig? Jeg kan godt lide burger. Jamen, det er også meget lækkert. Ja. Så. Hvad hedder din far? Ja, han hedder Karsten. Er han stærk? Ja, det tror jeg. Sejt. Hvad skal du lave i dag? Jamen, lige nu der går jeg ind, jeg arbejder lidt. Der er noget hegn og noget til nogle gris, så. Mhm. Og hvad med dig? Hvad laver du? Jeg har lige lavet lektie. Ja, okay. Har du børn? Nej, det har jeg dog ikke. Så. Er du single? Ja, det er. Så. Der tror jeg, vi lige, kan mærke, at Sofie, nu bryder vi lige ind. Nej, ikke nu, der skal få nogle gode idéer. Nej, det er ikke sådan et program, vi laver. Nej, altså, og det går for godt lige nu. Det, man hører, er man selv. P3.